8 timers arbejde nu. Derefter 8 timers fritid, 8 timers hvile, og så sidder jeg her igen. Hvad er der så godt ved det? Jeg har det dårligt i dag. Måske skulle jeg melde mig syg i morgen. Hvis der bare var en pille for almindelig utilpashed og kvalme eller hjertebanken. Tænk, man kunne lave en pille for alt. Så slap man for sult, hjertesorg, kedsomhed. Men hvor vil det efterlade verden? En 8. tone efter toneskalaen 7 toner angiver begyndelsen på en ny skala. Men det er også den samme tone som den første. Er det så en ny skala eller gentagelsen af den gamle? Er i morgen en ny dag, eller er det en gentagelse af i går? Jeg ved det ikke. Jeg har gået i skole hele livet for at komme hertil. Folkeskole, privatskole, gymnasium, universitetet. Jeg har læst tekster, som en klog mand har besluttet er vigtigt for min almene dannelse. Hvad vil I være, når I bliver store? Hvilken realistisk mulighed har en 8-årig for at svare på det? Ved du overhovedet, hvad jeg hedder? Det virker som om stakken af papir aldrig bliver mindre. Hver gang en forsvinder, kommer der en til. Myrerne arbejder med et bestemt formål. Stopper myrerne nogensinde op og tænker, var det det her, jeg ville have ud af det? De siger, at ens 18-års fødselsdag er en stor dag i livet. Hvad skal vi lave på din fødselsdag? Hvad har du lyst til? Jeg kunne ikke vælge. Tanken gør mig dårlig. Jeg kan ikke huske, hvad vi lavede. Måske er hun ligeglad. Måske er hun ligeglad med, hvad jeg hedder. Hvornår er der sidst sket noget sensationelt? Hvornår har verden bevæget sig uden for 8-tallet? 8 er symbolet på kosmisk orden. Der var 8, der overlevede syndfloden. Noah, hans kone, deres 3 sønner og deres koner. Noah levede 950 år. 80 år, hvis jeg er heldig. 80 år. En brøkdel af jordens levealder. En brøkdel af et sekund. Og så er jeg væk. I buddhismen har livshjulet 8 veje. Den 8. vej fører til erkendelse. Erkendelse. Men 8 er også bare et tal. Og jeg ved godt, hvad der kommer efter 8.